Så skal vi have afpudset stappen. Det er vigtigt, at stappen er ren. Den er bundklippet, den her, så den er egentlig ren nok, men på grund af terrænet, så har den jo fået sådan et svej her, så den passer jo overhovedet ikke ned i en juletræsfod. Så den skal vi have lavet lige. Her, hvor jeg fik afpudset, der fik jeg snittet bundgrenen her, og det betyder, at den knækker meget nemt, når den kommer i netmaskinen. Og så har jeg faktisk ødelagt bundkransen, så det skal man undgå for enhver pris. Man kan så redde den ved at så sige, at man staplængden er ikke for lang, så vi kan godt tage nogle flere grene af. Den her skal have pudset stappen af. Den er bundklippet, men det er ikke mere end 10 cm, 15 cm, og det her, det er ikke sådan en fuldgyldig grenkrans rundt. Den skal pudses op hertil. Det skal ske i flugt med stammen, og det, der er vigtigt, det er jo også, at savfladen er vinkelret på stappen. Staplængden på et juletræ skal være mellem 5 og 10% for et træ under 2 meter og mellem 5 og 15% af træets totalhøjde over 2 meter. Det vil så sige fra små træer, små 10 cm op til 20 cm på de lidt større træer som nu det her. Stappen skal være glat, så kviste, grene skal være savet af i flugt med stammen, så den glider nemt ned i en juletræsfod. Savsnittet skal være vinkelret på træets længderetning. Stappen her er bundklippet for længe siden, så den er helt glat. Længden er tilpas til en almindelig juletræsfod. Grenene her er også rimelig fuldkranset. Det er ikke en grenkrans, men de her er så stærke, så det giver hele kvaliteten af træet. Så den er okay. Her har vi et andet eksempel. Den har haft lidt problemer, da træet var mindre, så der er ikke en grenkrans. Den har nok været frossen eller et eller andet, så det skal vi have lavet pænt og lige. Og da træet er mærket efter, skal være lidt mindre. Det er der taget hensyn til i mærkningen. Så skal vi både have pudset af og have den afkortet stappen. Stappen her er blevet kortet af til passende længde, og det her skæve stykke elefantfod, gammel frosgade, er blevet pudset nogenlunde af, så den runder, så den kan komme ned i en almindelig juletræsfod, og vi har en pæn regulær grenkrans heroppe.